Så er der nyt fra yogamotten, og det er i dag, dag nummer 40. Jeg har min yndlings t-shirt på her. Den er lavet af min yndlings designer. Der står på den, elektronister, det kan godt være, verdens bedste mor, 100%. Love it. Jeg er kommet i tøjet, som man kan se. Jeg har lavet yoga på yogamotten, det er derfor, den ligger fremme. Og jeg er helt smadret, for jeg har lavet yoga with Adrian, som jeg elsker. Og i dag, der lavede jeg weight loss yoga. Altså, det kunne jo godt være, at man skulle stramme lidt op her i coronatiden. Og der har jeg så lavet noget til abdominals og til armene. Og det kan man godt mærke. Så jeg vil bare sige, alle jer, der tænker yoga, det er sådan noget, man bare sådan sidder og hygger med og pling pling og strækker lidt ud. Det kan være rigtig hårdt. Det kan være vildt godt for træning. Så hvis du ligesom siger, jeg er ligeglad med det der med roen og afslapning og alt det andet, men jeg trænger simpelthen til at få maveskinnet strammet og få bedstemor armene strammet op, så kan du sagtens styrke yoga. Så Yoga with Adrienne, find alle de her sessions, hun har til weight loss, så er jeg sikker på, at der også er noget til dig. Nå, men jeg har et rigtig godt tip til dig i dag. Jeg ved godt, der er mange af jer, der sidder hjemme og tænker, nu har jeg gennemført Netflix, der er ikke mere at se, men det er der. Jeg har et streaming tip til dig, og jeg kan faktisk slet ikke varme ned over, hvor fed jeg synes, det er. Jeg kan rigtig godt lide god comedy, og jeg kan rigtig godt lide komikeren Ricky Chavez, eller Gavez, eller Chavez, eller Jovaz. Det må du selv om, hvordan du udtaler det. Men du ved, hvem han er. Han laver fantastisk stand-up. Han har lavet The Office. Han har været vært på Golden Globe, og han er virkelig, virkelig sjov. Nu har han lavet en ny serie på Netflix, der handler om en mand, hvis kone lige er død af kræft. Umiddelbart så lyder det ikke som den vanvittigt sjoveste komedieserie, og det er det faktisk heller ikke. Det er en virkelig, virkelig god, rørende, men også virkelig sjov historie, hvor vi følger ham her, hovedpersonen Tony, efter hans kone lige er død, og hun har efterladt ham nogle videoer, hvor hun giver ham nogle gode tips til livet. Og vi følger ham i hans sorg, og i hans kamp, og i hans frustration, og i hans ulykke og opgivenhed, og det er virkelig ægte og virkelig rørende og virkelig godt. Jeg tror faktisk, at Ricky Chavez, han græder i hvert eneste afsnit. Og jeg har aldrig, tror jeg, nogensinde næsten set en skuespiller græde på en måde, som virker så hjerteskærende, og så det går lige ind under huden. Altså den måde, han portrætterer den her mand på, er fantastisk. Fordi selvfølgelig er Tony helt vildt sjov. Altså har fantastisk humor, er sarkastisk og er hård og er altså alt det, som man kan forvente af en karakter, som Ricky Chavez har lavet. Men han er bare også blød, og han er empatisk, og han er menneskelig frem for alt. Og hvis du godt kunne lide The Office, så vil du igen helt sikkert kunne lide den her serie, for den foregår rigtig meget af tiden i et kedeligt britisk kontor, nemlig der, hvor Tony han arbejder. Der er nogle elementer, der godt kan minde lidt om det. Men du kan være klar på masser af tokrummende øjeblikke og masser af situationer, hvor det går over stregen, og hvor du griner, fordi det simpelthen er nærmest for meget. Og du kan glæde dig så meget til at se den her serie. Den her helt vidunderlige serie, den hedder Afterlife. Og du finder den på Netflix, og den ligger faktisk i 2 sæsoner. Så hvis du ikke er kommet i gang, så har du altså 2 sæsoner at glæde dig til. Og så kan du følge med i Tonys kamp gennem sorgen, sammen med hans mærkelige galleri af venner, en sexworker, et skørt postbud, hans mærkelige chef og kollegaer, og der er masser af gode minutter tilbragt sammen med Ricky Chavez og hans kollegaer i serien Afterlife. Jeg synes, du skal se den. Se. Det var nok for i dag, tror jeg. Rigtig god fornøjelse. Vi ses snart igen.